Jamen, os piger i Cykling Odense Damer Elite glæder os rigtig meget til første afdeling af Damekoppen i Holbæk, og vi stiller med 7 damer til start. Det bliver et rigtig hårdt løb, fordi der er mange bakker på. Vi skal køre med hårdt frem for, for så meget andet. Og vi har en god bred vifte af kvaliteter, så uanset hvordan det ender, skal det nok blive et spændende hals. Så hvis der er nogen, der kommer i udbrud, så har vi klart emner, som er med på den del. Og så hvis det ender i en samlet spurt, så mener vi også, at vi har nogle kræfter til at blande sig i der. Så vi håber på, at alle piger er klar til at give gas, og så ser vi frem til en god formiddag med race.